I store køkkener er det super svært at beregne, hvor meget mad man skal lave. Nogle gange kommer der mange mennesker, andre gange kommer der færre. Nede i Aarhus Arkitektskolens kantine, der skyder man nogle gange fejl med op til 100 personer, og så må maden enten bare smides ud med det samme, eller man prøver at se, om man kan genbruge det. Vi laver en maskine, der minder om dem, der er på Meteorologisk Institut. Den tager kalenderdata og data fra vejret og statistik, og så kan den lave en prognose over, hvor mange mennesker, der kommer og spiser i kantinen dagen efter. Den kan også komme med nogle kvalificerede forslag til, hvad for nogle retter, der er bedst at lave på den givne årstid, og i forhold til, hvor mange mennesker, der kommer og spiser med. Internettet er fantastisk til at dele data, det ved vi alle sammen. Og det passer som fod i hose til vores problem, nemlig at der rundt omkring i Danmark er mange store køkkener, hvor der opstår nogle fantastiske initiativer til at løse madspild. Men de her initiativer, de kommer aldrig længere. Så vi laver et stort forum på nettet. Her kan den enkelte kok melde sig til. Og hvis man har en god idé, så kan man poste den på forumet. For eksempel, hvis man nu kan finde ud af at bruge persillens stilk til at lave pesto af, så kan man forvide den her viden videre. Og andre kokke kan gå ind og se det, rate det, og på den måde så kan man lave en database af meget kvalificerede data over, hvordan man minimerer madspild. Rundt omkring Danmarks store køkkener bliver der genereret en masse af såkaldt affald. Fra gulerødder, der bliver skrællet, og fra en bog, der bliver parteret, kommer der nogle ekstra ben. Nogle ser på det her som affald, men hvis vi pakker det ned i en lækker kasse, og for eksempel kalder det et fun kit, så kan vi markedsføre det som et nyt og lækkert produkt. Det er for eksempel ligesom det pizzakit, man kan købe ned i Fakta. Funkiet kan vi så sælge til nogle glade husmødre, som kan gå hjem og lave sig en kvalitetssuppe på noget ordentligt, i stedet for bare at lave på en bouillonterning. Og på den måde så skaber vi noget bedre mad, og vi får brugt noget af det madspild, som der ellers opstår i storkøkkenerne.